Halløjsa, så er vi kommet til Bækfors, og der venter 7 dages kano foran os. Klokken er ved at være 4, men der er nogle sluser, vi skal nå igennem her inden i aften for at nå ned til Laksesøen. Så vi har faktisk kun et par timer, så vi må til at komme i gang. Ja, så må vi jo erkende, at det lykkedes ikke at nå alle sluserne med for dårlig planlægning. Vi holder her foran en af de sidste sluser, og det nåede vi sgu ikke. Altså det bliver at padle baglæns op bag mig her og se, om vi kan finde en lejrplads. Nej! Okay, yep. Det var det. Okay. Vadå? Jag har en passagerarbåt på gång. Den anden vej. Den är på väg ner. Och då får den gå först. Okay. Ja. Ja. Så då får ni vänta lite. Men det är väl okej. Vi venter her. Jajamän. Jajamän. Hej då. Jeg er alene! Næsten alene. Jeg er ikke helt alene. Okay, du er her også. Men bortset fra Jonathan, så er jeg alene! Så kom vi i land på dag 3. Det har været lidt vådt og overskyet, men nu skinner solen. Og vi har fundet den helt perfekte lejrplads med vand til begge sider. Jeg har allerede fået hængt noget vasketøj op til tørre over i træerne derovre. Og vi kan slå vores telt op nede i den her lille gryde her med læ. Så jeg tror faktisk, det bliver helt perfekt.
Og så er det planen, at vi bliver her i morgen og bare hygger os og fisker. Og så først videre i overmorgen. En lille hugorm, tror jeg. Det var stort nok. Nej, det er en sno, 2 gode pletter i. Morgen, det regner, og vi bliver indendør. Halløjsa. Jeg er på øens højeste punkt nu. Og prøv lige at kigge en gang. Vi har havet hernede. Der er faktisk ret langt. Det er svært at se, hvor langt ned der egentlig er. Hvis vi kigger ned bag ved mig, så ligger vores lejr hernede i den her ende. Og hvis jeg drejer mig lidt mere, så kan man se her, at der har været en mast, eller et signal, en mast midt på øen, til at vise, hvor skibene skulle sejle hen, når de skulle ned mod slusen, som ligger herude vest for øen. Derudover så har øen også 3 fede lejrpladser, hvor vi ligger på en af dem. Men i de 2 modsatte hjørner, der har vi to andre fede lejrpladser, der ligger helt ned til vandet. Derudover har vi også en lejrplads inde midt på øen, lige lidt syd for, hvor jeg står nu, hvor man kan slå lejr med omgivet af klipper. Sikkert du plasker. Jeg sklir balancen med. God morgen på dag 5. I dag skal vi lidt videre. Vi skal forlade Sværlong, som vi har padlet opad nordpå. Og så skal vi over på den anden side af øen her til den anden kanal, der hedder Lelong. Og den skal vi så padle sydpå af for at komme hjem. Men for at komme over til Lelong, så skal vi først passere igennem en lang, smal kanal. Og i den lange kanal, der er der en sluse, som vi skal igennem. Så det bliver spændende. Men ved den sluse, der er også et supermarked, så vi skal lige ind og prøve at købe noget andet mad. For nu har vi levet af tørmad i 5 dage. Så vi skal lige ind og smage noget andet. Det bliver meget rart. Prøv lige at se her. Et vaskeægte bævergnævning af træ. Bare tage fat i linen, ellers så tager jeg den. Den Så er der også fisk. Fuck. Skal jeg have fat i den? Hvad er det så, vi skal til at lave? Vi skal til at lave bagekartofler. Ja, bagekartofler, ja. Vi har et par bagekartofler her. Eller i hvert fald kartofler. Jeps. Tag du og få dem ud i ilden. Med højt plus. Yes. Service. Så er det fisken. Så er det fisken. Lad os se, hvad... Okay, så vi starter med de her vilde løg. Lille løg. Så vi skal kun have hovedet på grund af resten. Det er bare et græsstrå, så det cutter vi her. Ej, det ser godt ud. Jeg skal lige... Så alle dem her, de skal bare ind i fisken og give smag. Så skal vi have fisken. Nå, der er ikke så meget plads, så vi skal bare ind med dem. Men jeg ved, du har en anden smagsforstærker med. Ja, og det er den vigtigste. Den vigtigste smagsforstærker. Og det er smør og ting, der er meget vigtigt. Rigelig smør. Det stikker i den.
Sådan. Sådan. Så har vi en god mager fisk med en lille mave her. Lækkert. Og nu den sidste dag. Ja, det ligner fisk. Ja, det ligner kogt fisk, eller Stegt fisk, eller? varmet fisk, sådan så man kan spise det. Okay, den er varm. Den er varm. Det ser sgu da meget godt ud. Det Det ligner ser altså. faktisk rigtig fint ud. Og det finder, der skal vi ikke have. Sådan der. Så ved jeg ikke. Hej. Nå, men tusind tak for en god tur, jo. Det har været fantastisk. Og nu skal vi slutte turen af med et fantastisk måltid, som du selv har fanget. Ja, En fisk, du selv har fanget. ej, den så fast bagpå. Nå, ja. Skider med det. Jeg har fanget den. Du har skåret, du har fået indvoldene ud på den i hvert fald. Så det har været dejligt. Så tusind tak for den her gang. Ja. En krammer. Nej.